kigge ind og sige, at jeg har egentlig nok. I stedet for den der stræben efter noget mere. Det tror jeg er en kæmpe kvalitet. Og det kan jeg jo selvfølgelig sagtens sige, kan man sige, når jeg sidder på den nordlige halvkugle og er i sikkerhed i Danmark. Og jeg tænker, at jeg er så privilegeret, at i det mindste jeg burde se større end bare lige til min egen næsetip. Selv jeg har et overforbrug altså, af alt muligt. Ikke? Skrammel. Jeg tror faktisk, at som menneske, der tror jeg er en meget, meget lille brik. Ja, når jeg ser på træer i store skove, og ved, at rødderne snakker sammen og sørger for at opfostre deres mindste og sådan nogle ting, så tænker jeg bare, nej, hvor har jeg meget at lære i skoven. Så naturen tror jeg faktisk, at der er rigtig meget at hente. Jeg tænker da tit, at der er noget, der er meget større end mig. I virkeligheden synes jeg ikke, det er særlig betydeligt. Jeg skal være heldig, hvis jeg har et eller andet, jeg kan lave indspark med til den her jord. I den her livstid, jeg har. Jeg føler, at livet er så kort. I mit arbejde, der arbejder jeg altid med noget, der er bæredygtigt træ, og noget, der har med biodiversitet og planter træer. Alle steder, jeg kan komme til, i alle projekter. Så jeg tror, det er vigtigt, at vi får gang i det, altså i den proces. Jeg er landskabsarkitekt. Jeg er uddannet bygningsarkitekt, men arbejder med landskabet. Jeg synes, det er verdens bedste job. Det er det fedeste at komme ud og være udenfor og se, hvordan naturen den ændrer sig. Så bruger jeg al min krudt på at kunne se fremtiden, eller hvad skal man sige, drømme mig ind i, hvordan kunne det her blive fedt. Jeg føler ikke, det er mit. Jeg ved godt, at jeg har lavet det, altså stregerne til det og sådan nogle ting, ikke? Men der sker noget med landskabet over tid, hvor det forandres. Det forandres, fordi at, så er der måske nogen, der ikke slår græsset mere, så springer det i skov. Eller et sted, hvor man troede, her skulle være skov, det bliver klippet i. Eller et eller andet. Så landskabet var sit eget. Der er jo en hel masse sammenhæng imellem os og naturen, som vi skal huske på, at vi kan bruge. Altså, hvor vi restituerer i naturen. Vi laver sansehaver, sådan så man kan komme ud og simpelthen bare være i et med naturen, støjen og blæsten. Jeg synes, der er bange for mange ting.
Jeg er bange for krig og usikkerhed i verden, og at vi ikke behandler jorden ordentligt og hinanden ordentligt. Og havet har det ikke ret godt, er jeg bange for. Vi er i gang med at pille i et økosystem, vi skal holde fingrene af. Så det er ikke så rart at se, synes jeg ikke. Vi skal fandme gøre noget. Jeg føler mig egentlig ikke stærk. Altså, jeg er mere fri til at have det mod, jeg måske sådan har, eller jeg ved ikke, mere modig. Men jeg vil gerne være mere modig, faktisk. Endnu mere. Villig til at kaste mig ud i noget risikofyldt. Jeg er sikker på, at er godt for en, at man ikke bliver sådan at man ikke sådan stagnerer. Altså hvis man ligesom siger, at nu har jeg set nok, gjort nok, hørt nok, så stagnerer man jo. Og den stagnation tror jeg er usundt, fordi at så antager man, at man ved, og det har jeg ikke lyst til at være i. Hvis jeg fik det, jeg gerne ville have, jamen så var der jo ingen udfordring for mig, så fik jeg det jo bare, som jeg vil have det. Så ville jeg jo også stagnere, tænker jeg. Jeg kan jo ikke vide, hvad, altså det fedeste er jo, når der sker nogle ting, man ikke ved. Det er da nogle gange det sjoveste. Jeg tror måske, at jeg sejlet er trænet. Altså det er med til at træne tanken om at efterlade kontrol. Sejle ud i det blå og bare være i et med himmel og hav, hvor man ikke kan styre noget som helst, men hvor man bare sådan følger vinden og vandet. Og ja, bare være i elementerne. Hvis man mister penge, så mister man jo bare penge. Og er man så fuldstændig ustyrlig som menneske, så mister man jo sig selv. Det tror jeg er det værste. Hvis man ikke kan kende sig selv igen. Hvis man ikke kan stå ved, hvad man gør. Hvis vi ligesom kunne lære at være lidt ydmyge. At være lidt ydmyge over for nuet, og så tænke, for satan, hvor er det godt, jeg lever lige nu. Altså så gik det også i dag. Det kunne jo være en fed måde, tænker jeg, at sådan give sig selv den dag. Og sige, okay, der er sgu 24 timer den her dag. Jeg er vågen igen. Hvad vil jeg have ud af det? Jeg går i krig med et eller andet, jeg ikke ved, hvad jeg er.